Hej og velkommen til SolarVentils video om S-kontrollen startside, infoside og styring af ventilationsstyrke. Jeg vil vise dig, hvordan du kan vælge, hvilke målere der vises på startsiden, og hvordan du indstiller styrken af dine ventilatorer. Når man tænder S-kontrollen, ender man ud på startsiden. Her kan du se, hvordan ventilatorerne kører, og de forskellige udvalgte målinger for temperatur og fugt. Startsiden er også den standardside, som s kontrollen vil vende tilbage til, hvis man ikke indstiller på den i mere end 5 minutter. Hold nu knappen nede i 3 sekunder, så kommer info siden frem. Her kan du se alle de forskellige målinger. Du kan her udvælge den måler, der skal vise temperatur, relativ fugt og dugpunkt på startsiden. Hvis du drejer den ned til temp, således, kan man skifte de forskellige målere ved at trykke. Her vælger jeg temp intern, altså den interne temperatur i måleren, som nu er den, der er valgt til startsiden. Det samme kan gøres for de to andre. For eksempel fugt, der kan jeg sætte den til kombi 2, Du kan vælge den standardstyrke, som din ventilator skal køre med på samme side. Det gørs ved at rulle den hen til ventilator og holde knappen nede. Tryk en enkelt gang, og du kan skrue op og ned for styrken. Når du er tilfreds med den styrke, du har valgt, så tryk og gå ned på Enter og tryk igen. På den måde har du valgt den styrke, den skal blæse med som udgangspunkt. Men du kan på start siden regulere styrken ved at skrue på knappen. Det er dog kun indtil der på den ene eller anden måde kommer en ændring i kørselen.